Hej, Alberte fra H-Shop her. Jeg sidder med den helt nye ASICS Gel Tactic i deres nye farver blå og hvid. Den her sko, den har en utrolig slidstærk upper, som er lavet i det her åndbare mesh-materiale. Kigger vi ned på mellemsålen, så har den altså den her EVA-mellemsål, som sammen med det her Trust-system på siden, både giver dig en masse stødabsorbering og stabilitet i din retningsskifte og bevægelser på banen. Ydersålen, den er lavet af slidstærk gummimateriale, som altså giver dig det optimale greb på banen i dine accelerationer fremad. Det her, det er en utrolig alsidig håndboldsko og kan altså bruges af mange typer håndboldspillere, både bagspillere og fløjspillere. Du kan få den her på H-Shop.